Men ellers så går det godt i børnehaven, kan du tro? Ja. Det kan du tro, Neller. Stop så! Nej! Se nu, hvad du har gjort! Og så har du taget en bamse med til Selma. Ja. En pizza. Ja. Nu vil du have noget? Men siger, at du kan ikke tage gaver med til børnene, det håber du forstår. Ved dine forældre godt, du er her? Ja, vi har skrevet en sæd på det her. Må du høre, det er alvor, det her. Det er alvor, det her.